Hey, YouTube. Jeg har ikke lige været aktiv de 2 dage her, jeg ved ikke hvorfor. Men lige meget. For nu bliver der lavet en blanding af en vlog og hvad det hedder, jeg tror jeg laver sådan en ny playlist, der hedder noget arbejde, fordi jeg laver også noget arbejde for et firma, hvor jeg laver pixelmater, så ja. Jeg kan lige vise hvad det er, jeg laver her. Og der kommer jo det der musik og sådan noget på, og ja. Så jeg tager lige kameraet. Så lige vende den om, sådan der. Det er fordi jeg bruger Canon-kamera. Det kan godt være, at det lige larmer lidt, og lyden ikke er så god, men jeg skal lige vende mikrofonen op. Så er det nok bedre for jer. Hernede der har jeg min Mac, hvor jeg arbejder på. Det er det, der jeg skal lave. Det kommer også med her efter jeg logværk. Det er fordi I kan se, der er sådan noget der. Det skal jeg lave om på, så det ikke er der. Og sådan noget. Men den skal være der. Her. Min telefon tager til tid med, for det tjener jeg penge på tid. Så jeg går lige at se film imens. Det bliver sådan der. Så fokuseret. Se film. Får jeg mus, og så har jeg mikrofon. Sådan noget. Det har jeg jo set før mit værelse. Jeg glemte at fortælle det, at min stationær den stod dernede. Så. Men det var bare lige en lille kort video, så laver jeg nok et billede. Og så stopper jeg. Så. Ja. Shit. Nå. Det var i hvert fald det. Så nu går vi over til at lave Så nu går vi over til at lave arbejde. Let's dance. Jeg har skrevet nogle sange om et lidt trist emne, nemlig dyr, der begår selvmord. Ja, det er en lidt tabubelagt ting, som ingen rigtig har ville tage fat i, men det har jeg så taget fat i. Og man kan måske godt sige, at det er et lidt trist emne at bringe ind på sådan en glad aften som den her, men der er jeg så kold i røven. Jeg synes også, at vi skal have noget med hjem, så jeg har skrevet de her sange, der handler om dyr, der begår selvmord, og der er en, der går sådan her. Jeg er et pindsvin. Ja. Så har jeg skrevet en anden en, der går sådan her. Jeg er en giraf, og mit liv er gået i true, så jeg har hængt mig i et træ, og der står jeg så endnu. Jeg er en frø i et minefelt. Hop, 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 hop. Jeg er en orm, og der er en spade. Vi er en orm, og der er en spade. Vi 3 er en orm, og der... Jeg er en vandrende pind, og mit liv nærmer sig det groteske. Så nu har jeg malet mig sort i hovedet og hoppet ned i en tændstiksæske.
Jeg er en kat, og nu skyder jeg mig selv. Bang, jeg er en kat, og nu skyder jeg mig selv. Bang, jeg er en kat, og nu skyder jeg mig selv. Bang, jeg er en kat, og nu skyder jeg mig selv. Jeg er en kat, og nu skyder jeg mig selv. Bang, jeg er en kat, nu skyder jeg mig selv. Bang, jeg er en kat, nu skyder jeg mig selv. Bang, jeg er en kat, nu skyder jeg mig selv. Bang, jeg er en kat, nu skyder jeg mig selv. Jeg ved ikke, hvor langt jeg er nået, men... Jeg er et lille dyr, og en dag sagde fælden klap. Nu er jeg bare muld, før var jeg også vap. Jeg er en lille trold, og jeg er kommet galt af sted. Jamen hov, du er jo ikke et dyr. Nej, men jeg vil gerne bare være med. Vi er nogle myg på motorvejen. Vi er ude for... Eller en døgnflue, der synger Yesterday.